Ungdomsproblemer. Hvor mange gange om ugen skændes du med dine forældre? 0 gange. Så du skændes overhovedet ikke med dine forældre? Okay. Hvor mange gange om ugen skændes du med dine forældre? 8. Jamen, der er jo kun 7 dage. Ja, jeg skændes meget med mine forældre. Okay. Hvor mange gange om ugen skændes du med dine forældre? Med min far skændes jeg nok 4-5 gange. Okay. Og jeg er hjemme ikke så tit hjemme med min mor. Så. Hvor mange gange om ugen skændes du med dine forældre? Det ved jeg ikke. Halv gang om ugen. Okay. Skændes du nogle gange med dine venner? Ja, men ikke så slemt. Okay. Skændes du nogle gange med dine venner? Ja, men det er sjældent. Okay. Har du været vidne til mobning? Ja. Gjorde du noget ved det? Nej. Du stod bare sådan og kiggede. Ja. Du tænkte heller ikke rigtig så meget om det? Nej. Nej. Har du været vidne til mobning? Hvordan det? Altså, har du set, at der er nogen, der er blevet mobbet? Ja. Gjorde du noget ved det? Altså, sagde du noget til dem, der mobbede, eller? Nej, jeg kendte mig overhovedet ikke. Okay. Føler du dig ensom? Nej. Okay. Er du tit ensom? Nej, det er jeg ikke. Er du forelsket? Ja. Ja. Er du forelsket? Ja. Har du en kæreste? Nej. Nej. Har du prøvet at miste en nær ven? Ja. Hvordan føles det? Altså, det ved jeg ikke. Har du prøvet at miste en nær ven? Ja. Har du selv prøvet at blive mobbet? Ja. Hvordan var det? Følte du dig sådan meget ensom, eller gik alle imod dig, eller hvordan følte Alle du? gik imod mig. Okay. Føler du dig tit stresset eller presset i forhold til skolen? Ja. Med lektier og sådan? Ja. Hvad med gruppepres blandt venner? Ja, det gør jeg. Ja. Okay. Meget.